Soy4U er et 100% vegetabilsk alternativ til hakket kød. Du kan bruge det helt som hakket kød til alle de gængse retter. Det er nemt, det er sundt og smager godt. Jeg har jo smagt det. For mig er det jo sådan fuldstændig underligt, at man kan lave en ret mad, hvor man ikke kommer kød i. Altså jeg er jo en kødmand, ikke også? Men det her med, det er et produkt, som er, det er hurtigt at lave et måltid mad, og det faktisk er sundt. Nu er jeg sådan i mit nye liv jo, lever jeg lidt sundere, end jeg gjorde før. Og proteiner er en stor del af hemmeligheden bag, at jeg har tabt mig. Og derfor er det jo fint, fordi det er jo et proteinholdigt produkt. Og det er nemt, når man nu laver mad alene nogle gange, ikke? Så er det her jo noget, som tager kvarter 20 minutter, og så er man klar til at spise. Så for mig handler det også lidt om, det er nemt. Jeg behøver ikke at handle ind, for jeg tager det ud af skabet. Det står i en pose eller en dåse, og så kan jeg bruge det. Det jeg vil sige, det er, altså, nu har jeg været at lave bolognese, men gryderetter, synes jeg jo, det er fantastisk til. Jeg glæder mig til at smage dine frikadeller, for dem har jeg faktisk ikke prøvet at lave med det her produkt, men jeg har brugt det i gryderetter, moussaka, millionbøf, til det, jeg skal lave nu, og det synes jeg, det egner sig vel til, fordi det går skide stærkt, og det er nemt at lave. Så det er jo ikke rocket science, det jeg skal lave, men det er også for at prøve at præsentere produktet, og det jeg så bare skal gøre, jeg har nogle grøntsager, jeg har nogle noget løg og nogle gulerødder, og der kan så bruges forskellige. Nu har jeg bladceller i, og det skal jeg bare lige svitses af i olie. Så skal der en lavkålblad i, hvis man kan lide det. Og så skal det bare laves fuldstændig traditionelt som en bolognese med tomatpuree og noget flået tomat eller noget crust tomat. Og så er det så, når det så er færdigt, så putter man grøntsagsbouillon i, og så putter man det her sojaprodukt ned, og så får det lige 3 minutter, når det andet er klart, og så er det faktisk klar til at blive spist. Så det pasta, jeg bruger i dag, det er nødt til at sige, nu er det lys pasta. Altså, det kunne jeg jo så ikke, i min nye livsstil ville jeg altså have noget, der var lidt grovere, men nu er det her, jeg bruger i dag. Ja. Ja. Jo, men det er sådan, at mine nyfortolkning af danske traditionelle frikadeller, der vil jeg lave til 4 personer. Jamen det svarer til 75, og der er sådan en her, det svarer til 600 gram hakket oksekød, der, altså det halve 75 gram, det svarer altså til 4 portioner. Og man kan også sige, at det er en halv pose. Og for, vi har rimelig meget begrænset tid her, så det her, det er kommet ned i bouillon og kogt med i 3-5 minutter. Og her har vi brugt en grøntsags bouillon. Når det er blevet kogt og drænet af, jamen så ser det præcis sådan her ud. Og der er det ret væsentligt, for ikke at de bliver for løse, at man gør sådan lidt umage for at få bouillonen af. Hvem tror du er hurtigst færdig på? Dig eller mig? Det ved jeg ikke, og det vil jo vise sig også lidt. Altså, nu vil jeg så begynde at putte ting i, fordi jamen, jeg har så gulerødder, jeg har løg, og jeg har lidt grønt. Det vil jeg putte i. Så vil jeg putte noget mel i, og en smule havregryn. Og så vil jeg lave en pause der, så du har en udspil imens. Men altså det her, det er jo bare løgene i, og så grøntsagerne og svist dem af. Og det tager jo ikke lang tid. Men du kan også lige sige, at du har jo forskellige, man har mulighed for at smage det bagefter. Ikke bare her, men også over i din i din bod, hvor der er noget med chili-krydderi, du har puttet i. Hvordan er det med fremtiden og så det her produkt? Nu står vi over for en udvikling med befolkningen, der kommer op på 9 milliarder her om ikke så lang tid. Så hvordan passer det her produkt ind i fremtiden? Jamen, altså jeg kan i hvert fald sige lidt omkring det der med helt alvorligt den udfordring. En ting er, at vi snakker om 9 milliarder mennesker på kloden. Det er sådan set ikke den største udfordring. Det er jo, at folk bliver rigere. Altså inden for de næste 10 år, der er middelklassen i Asien, der vokser den over 1 milliard mennesker. Og det er altså flere end der er i middelklassen i stort set resten af verden. Det kommer i Indien og Kina. Og de vil spise ligesom os, og de vil have proteiner. FN de har vurderet, eller fremsagt, at fra 2010 til 2030, der stiger efterspørgselen efter proteiner, altså kød, æg og alle slags kød, det stiger med 50%. Og da vi har protein i jordkloden. Så på den måde, så er sådan et produkt her jo også noget af det, som vil kunne få sin plads. Okay,
Poul, kan du komme ind på, hvorfor er det her på sin plads i forhold til, oksekød eller andre proteintyper? Jamen det er sådan, at vores hovedidé for danske forbrugere, jamen de lever af den der travle hverdag. Så det er jo først, vi siger, jamen det skal være hakket kød, fordi det er de mest kendte retter. Det skal være hurtigt. Det må heller ikke kræve alt for meget kød. Jamen det må meget gerne være rigtig, rigtig sundt. Så her har vi i Soy for You, der har vi 65% protein i. Vi har 20% kostfiber, så det er noget med noget protein, kan man sige. Og så er vi selvfølgelig fedtbehandling. Og på det du så spørger om, jamen det, hvad med ansvarlighed? Det er sådan, at vi er ikke omkring dansk landbrug, der er vi ikke det ene eller det andet. Vi er bestemt et både og. Vi vil kunne bidrage et stykke hen ad vejen med at lave mad til markant flere mennesker, sådan en 30-50 gange så mange. Vi bruger markant mindre vand, og vi CO2-forurener noget mindre. Men altså, som sagt, det er jo et muligt alternativ til de mennesker, der har en travl hverdag, og som vil gøre noget og have en god samvittighed, også versus miljø og jordbrug. Jeg kan utrolig godt lide at lade mad, og vil, gør det gerne i weekenderne, men jeg må indrømme i hverdagen, hvis jeg skal lade mad hjemme, så er det sådan noget, der går rimelig stærkt. Men altså, nu skal jeg på kokkeskole i Holstebro i morgen, og jeg har været på kokkeskole i Frankrig. Ikke fordi jeg er særlig god, men fordi jeg godt kan lide. Jeg elsker, at jeg slapper af i køkkenet. Nu har Poul jo ikke fået åbnet med vin endnu. Men det er jo en af de ting, der hører til i køkkenet, det er jo at få et glas vin. Nu kommer Poul der jo heller ikke så ofte, i hvert fald ikke for at lave mad, så vi altså, giver ham lige lidt tid. Nå, tak. Det er altid rart, at man kan gå rundt og hygge sig. Fordi mad er jo selvfølgelig et spørgsmål om næring, men det er også et spørgsmål om hygge. Det er det. Nu har du smagt produktet flere gange, Søren. Ja. Hvilken af retterne laver du oftest med Soy for You? Jamen altså, det kunne være altså, altid noget med gryderetter, moussaka eller det her. Det er det, jeg gør. Så jeg, som sagt, frikadeller laver jeg jo rigtig tit med det så med svinekød, eller helt mere svinekød. Så putter jeg rigtig mange krydderurter i frikadellen, når jeg laver dem selv. Altså krydderurter, det kan man putte i alle slags mad og alle slags fars. Og det synes jeg er rigtig lækkert der om sommeren, at man så bare tager, hvad man nu har i køleskabet, fordi typisk har man jo købt ind og brugt kun halvdelen af den til den ret, man nu skulle bruge. Og der er jo ikke nogen krydderurter, man ikke kan putte i, f.eks. frikadeller. Så hvis det bliver en succesprøve, så er det jeg prøver at lave næste gang. Så der er stor pres på det. Så vi skal til at gensplice nogle borgerlakker, så vi kan sætte gang i innovationen. Hvordan går vi ind og på... Altså, nu er vi vilde med det der gensplicing, altså. Poul, hvad siger vegetar til det? Du må have lært det til nogle vegetarer. Hvad siger de til produktet? Jamen, jeg vil sige, at vegetarerne, det er måske nok vores hovedgruppe. Men omvendt, jamen det er nu ofte... Ja, altså, nogle af dem er vellykke, kan jeg se. Du mener, de er lidt sort? Altså, nej, det sagde jeg ikke. Jeg sagde, nogle af dem er svine. Vi skulle have skiftet, så tror jeg sådan... Jo. De får os i flere varer, kan man det, også sige. Det gør de. Og i øvrigt, så står vi skævt, så der er kun fedt i den ene side. Og sådan. Men sådan er det. Og nu er det jo en herreportion, så der er kommet fire med her. Er det sådan, at du skærer dem ud i små hapser, så når publikum kan komme forbi og smage? Sådan kan man komme op og prøve at smage. Ja. Poul, hvordan ser du fremtiden for Agger Foods, for Soy for You? Hvordan skal den udvikle sig, virksomheden? Jamen, det er jo givet, at hvis vi ikke gør noget i den her sammenhæng, så vil vi allerede i 2030 komme i en situation, hvor vi skal have 2 jordbrugere. Og jeg har hørt, der er leveringsproblemer med nummer 2. Så vi må noget andet. Og i den her sammenhæng, jamen, der tror vi meget på, at danskere generelt er sat sådan sammen, at man vil ikke lave de store vilde hop, men hvis man kan lave alle de traditionelle retter, men med nye ingredienser, hist og pist, jamen, så er det den der vej, som vi tror utrolig meget på. Og jamen, jeg har et ydmygt mål om 5 år, men der kunne vi godt se, at vi kunne få for eksempel 2% af et hakket kødmark. Og jamen, det i sig selv vil være en omsætning på omkring 270 millioner kroner. Og Poul, hvis nu publikum rigtig godt kan lide dine frikadeller,
Hvor kan de så få fat i produktet henne? Det er sådan, i dag, der kan man købe det på Yale og på vores hjemmeside. Det er sådan, at det er brugt meget i en utal af kantiner, fordi det er i hele foodservice-sektoren. Og fra med uge 40, så er det også i Rema 1000. Så alle kan få fat i det i Rema 1000. Hvordan ligger prisniveauet i forhold til almindelig kød? Ja, det er sådan, at soy for you er ca. 15% billigere end højkvalitet hakket. Og når jeg siger højkvalitet hakket kød, så er det der med en fornuftig vandprocent og en lav fedtprocent. Fordi soy for you har kun 1% fedt. Jeg har hørt, at der er nogle supermarkedskæder, der med en mellemrum har tilbud på hakket kød, og så er der en fedtprocent på over 20. Så får man jo ikke meget til sidst. Sådan har du noget at sige med hensyn til Pouls Royale. Hvordan smagte de? Jamen, de smager godt. Altså, jeg vil nok prøve at komme med krydderurt ind, jeg skal lave. Ja. Fordi det gør jeg med almindelig for. Jeg synes, de er fint. Grundsigt. Altså, de har sådan en det ligner også kød, smager som kød. Altså, det er jo lidt nervøs for, hvordan kulturen vil være. Så man krydderurt på, det kan du godt gøre næste gang. Du kan tro, så skal de få. Så noget frisk basilikum om morgenen på det her. Og så er jeg reddet med parmesan. Og så skulle det jo egentlig have noget, det får det lige. Med peber. Sådan er det. Det slap du skis med pæt fra. Du har ikke smagt det nu. Nej, men du kan tro, det vil jeg gøre lige om et øjeblik. Ja. Så. Og så, nu når I smager det her, så skal I lige, altså, om I synes grøntsagerne ikke er kogt nok, så er det så lidt med tiden at gøre, men I kan i hvert fald få en idé om, hvordan produkterne smager, og der er nok hernede. Kom ned og prøv også, hvis man har lyst. Skål, så tak for det. Ja, tak. Og så, som sagt, hvis der er nogen, der har lyst til at smage sådan en chili con soja, så er det ender med soja for you ude på pladsen. Tusind tak skal I have, herlige herrer. Det var virkelig smukt at se jer med, og kom endelig op og smag frikadeller og bolognese baseret på soja proteiner. Ja, det kommer lige nu. Det skal vi lige have.